Men man kan ikke se, hvor man noget. Ja, det skal bare pege. Den er bare fint for. Så er vi på Boris. Sådan. Og der er en laks, der lige har taget spinneren. Det er faktisk en okay størrelse. Det er en fin størrelse. Det var lidt ærgerligt, det ikke var Jakob, der tog den. Ja, det var meget ærgerligt. Så er vi lige klar her. Og det er på fluorescerende gul FC-spænder. I øvrigt det samme som Jakob han går med. Ja. Og det sjove det er faktisk, at jeg går efter Jakob. Den er rigtig pæn. Ej, hvor er den flot. Den er ny laks. Kæft, hvor er den flot. Det er en vild fest, det der. Den er helt nygået, kan jeg sige. Øj. Altså jeg holder den rimelig hårdt, fordi den skal ud igen. Øj, den er stor, mand. Hvad? Ja. Hvad vejer den, Jan? Den vejer en 8-9 kilo. Den er stærk. Den er godt nok. Ja, nu vælter den lidt. Begynder den at kendre? Ja, den begynder at kendre ude i midten noget. Og stå lodret. Øj, for satan, mand. Der er stadig liv i den. Ja. Nej, det er ikke så meget mere. Jeg kan godt lide, at du siger til mig for 5 minutter siden. Tjek lige bremse. Ja. Eller 3 minutter siden. Ja. Jeg fandt ikke. Det er ikke den fra i søndags? Nej. Den er lige kommet, tror jeg. Ja, den var flot. Ja, prøv lige at se den. Øj, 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 øj. Den er høj, mand. Den er rigtig høj, den der. Se, det var mig, der havde nappet den. Så var der... Det var det, der skulle have været, jo. Så var der røget laks. Spinneren sidder godt. Den sidder lige sådan fast. Den store laks. Den er større end den, jeg har fået i år nu. Det er jo det, der er det sjove ved at fiske heroppe. Ja. Sådan vil jeg være. Ja. Hvor ligger du den hen? Regner med? Lige der. Så skal det tages billeder også. Øj. Det er nok. Det kunne godt være tæt på 10. Så bare sluk kameraet, Jacob.